ammetræerne presser buskene, beskæres bestandstræerne også. Hullerne i hegnet vil så blive lukket af de blivende buske og træer i den følgende vækstsæson. Også 12-årshegnet bliver sideklippet, og det foregår her med en maskine, der nærmest fungerer som en høvl. Når træerne i hegnet danner krone, vil de brede sig for at få plads og lys, og dermed skygger de for hegnets bundvækst. Sideklipningen fjerner skyggen og tvinger træerne til at danne krone i sideretningen. I 12-årshegnet er bestandstræerne og buskene blevet så store, at mange af ammetræerne kan fjernes helt. Samtidig beskæres bestandstræerne og de resterende ammetræer, så buskene igen får plads og lys. Det ses på tegningen her, hvor de gule ammetræer enten beskæres eller fjernes helt. Samtidig beskæres de mørkegrønne bestandstræer, blandt andet ved at de skæres tilbage til én stamme med det formål at give plads til buskene. Som vi tidligere så, trænger 20-årshegnet desværre frem for alt til en redningsaktion, fordi mange buske og bestandstræer er skygget ihjel af de alt for voldsomme ammetræer. Det første skridt er en sidebeskæring, så der kan komme lys til de buske, der trods alt har overlevet. Det gør i øvrigt også hegnet smallere. Det fylder mere end nødvendigt. Det andet skridt i dette års pleje er at fjerne så mange af ammetræerne, som hegnet kan undvære, så der bliver plads til buskene og bestandstræerne. Samtidig vil vi også reducere antallet af elmetræer. På grund af elmesygen kan vi forvente, at elmene alligevel vil forsvinde på et tidspunkt, så derfor fjerner vi dem, hvis der er andre arter bestandstræer, der kan overtage pladsen. På tegningen ser man, at de gule ammetræer er alt for store. De mørkegrønne bestandstræer kan slet ikke følge med, og mange af buskene er skygget væk. Ved at beskære og fjerne ammetræerne skaber vi lys og luft og giver plads til de buske, der eventuelt har overlevet i hegnets andre rækker. De buske er her markeret med blåt. Det ældste hegn, vi så på i sommer, er 25 år gammelt, og det er et velplejet og harmonisk hegn. Udover en sideklipning består denne vinters pleje i at fjerne de resterende ammetræer og nogle af elmetræerne, så deres plads i hegnet kan overtages af de øvrige bestandstræer som eg, ask og ahorn. På tegningen ser vi, at hegnet er ensartet og tæt i bunden, og at der er meget få af de gulfarvede ammetræer tilbage. Ammetræerne er ikke længere nødvendige i hegnet, og de fjernes derfor helt. Bestandstræerne i midterrækken er også vist på tegningen, hvor de er markeret med blåt. En stor del af midterrækkens bestandstræer er elm, og vi giver de øvrige busker og træer den fornødne plads ved at fjerne så mange elmetræer, som hegnet kan undvære. Dermed vil hegnet kunne bevare sit flotte udseende og høje nytteværdi, både for vildt og bier og som lægiver. Vinterens beskæring har måske virket voldsom og fået hegnene til at se tynde ud. Men når vi nu besigtiger hegnene nøjagtigt 1 år efter vi så dem første gang, er det tydeligt, at de har rettet sig på denne ene vækstsæson. 6-årshegnet har reageret positivt på beskæringen, og buskene er på vej til at lukke de huller, der opstod. For 1 år siden var der kun en lille undertrykt busk her, men i vinter fik vi lavet lys og plads til den. Resultatet er, at der allerede på 1 vækstsæson er kommet fine, lange årskud, som vi ser her. Alternativet ville have været, at busken var gået ud. Sideklipningen har også haft den ønskede virkning. I stedet for at vokse ud over marken og skabe skygge, har grenene bredt sig i længderetningen og gjort hegnet tæt, også i bunden. Tolvårshegnet var i god balance, men trængte til udtynding og sideklipning. Busklaget har reageret meget positivt med en kraftig genvækst, og bestandstræerne og de resterende ammetræer har uden problemer fyldt toppen af læhegnet ud igen. Vi kan også se resultatet af en vellykket sideklipning. Alle udhængende grene blev klippet af, helt oppe i toppen af hegnet.
Vi kan se, at linjen stadig skråner fra bunden ind mod toppen, og at ingen buske eller lavtsiddende grene er blevet overskygget. Hegnet har den rigtige sidefacon. Det misligholdte 20-årshegn fik en kraftig sideklipning, og de dominerende ammetræer blev beskåret. Igen ser vi, at buskene reagerer særdeles positivt på den lystilgang, der er kommet, og at bestandstræerne også har rettet sig, selvom der stadig er et stykke vej til, at de dominerer. De tilbageblevne ammetræer har været meget bløde i grenene, så de har bøjet sig ud over hegnets side. Det vil derfor være en fordel at klippe dette overhæng til vinter. Men alt i alt har vi opnået et meget positivt resultat efter en god udtynding og en god vækstsæson, og hegnet har mulighed for at rette sig yderligere. I vinter tyndede vi dette 25-års hegn meget hårdt, dels for at give plads til bestandstræerne på længere sigt, dels på grund af elmesygen. Der blev fjernet mange elmetræer, og derfor er overetagen lidt tynd netop nu. Men bunden er godt med, og på lidt længere sigt vil dette hegn blive et meget fint læhegn med en tæt bund og med fine ege og ahorn som overetage. For at vise, hvor galt og hvor godt det kan gå for et læhegn, vil vi til sidst vise 2 konkrete eksempler, der tydeligt demonstrerer forskellen på ingen pleje og god pleje. Begge hegn er 30 år gamle, og de er etableret som de andre hegn, vi har set, med ammetræer, bestandstræer og buske. Det første hegn er aldrig blevet vedligeholdt. Ammetræerne har i starten fået lov til at dominere totalt, og det har skygget mange bestandstræer og stort set alle buske ud. Hegnet er derfor åbent for neden, der er undertræk, og som læhegn betragtet har det en meget dårlig virkning og en begrænset levetid. Arbejdet og investeringen er spildt. Det andet 30 år gamle hegn er i modsætning til det første blevet vedligeholdt fornuftigt. Ammetræerne er fjernet, der er sket en vis udtynding af bestandstræerne, og der er jævnligt foretaget sideklipning. Derfor har både buskene og bestandstræerne plads til at udfolde sig, og resultatet er et flot, tæt og velfungerende hegn. Hvis hegnet fortsat sideklippes hver 3. til 4. år, vil det kunne gro videre og opfylde sin mission i de næste 100 år. Sammenlignet med, at et hegn uden vedligeholdelse både er en dårlig lægiver, er mindre attraktiv for vilde dyr og planter og har en væsentlig kortere levetid, burde valget ikke være svært. Er man som hegnsejer i tvivl om den rette pleje af et hegn, kan Landsforeningen De Danske Plantningsforeninger give yderligere information eller oplyse om nærmeste konsulent på telefon 79 71 71 71.